Hej, mor. Hej, min skat. Hvordan gik det? Det var fint. Det er godt at høre. Far sagde i går, han aldrig har været mere stolt. Dejligt. Hvad sagde din chef? Han sagde, det gik godt. Ja, han sagde, det gik godt. Vil han ikke andet? Jo, han sagde, nej, altså det er først i aften, faktisk. Ja. Så må jeg have misforstået det. Jeg tror ellers, det var i morges. Nej. Eller jo. Jo, ja. Eller nej, altså først senere, ja. Vi er stadig super stolte af dig. Det kommer til at gå så godt. Ja, nej, men det kan være, vi skal snakkes ved senere, mor, fordi jeg skal lige forberede det lidt og sådan noget. Er du okay? Nej, det er så fint. Jeg er okay. Vi har også talt om det hele morgen. Tænk, at vores datter er forsket. Ja. Tak, mor. Og derfor har jeg så også tænkt at tage hele familien forbi efter præsentationen. De glæder sig også super meget. Mor... Jeg skal heller ikke bestyre mere. Du har jo travlt. Mor, jeg skal ikke fremlægge alligevel. Hvorfor ikke? Det er ikke mig, der skal fremlægge. De har taget fremlæggelsen. Det er Kasper. Det er Kasper, der skal tage den, og jeg skal ikke tage den alligevel. Så ja. Ja, jeg går lige, ikke?